sammen. Der skal vi spise sådan nogle her chips. Sådan nogle her til. Morgen Mønster, Orej chips. Og Jazz og Mikas chips. Nu kan jeg finde de første lige lugt. Så lad os se, om de er sprøde. De er ret sprøde. Hvor mønsterchip. Du behøver ikke at vælge og smage på alle chipsene. I rated. Morgen Mønster, han er de bedste. Vi ses.